Test podcast. Ja. Dagen før Sankt Hans. Til heksen startede. Hva? Og tak, tror jeg. Er det dig eller mig? Ja, hvad tror du? Hvad tror du? Love you too, ja. Andrew Neil Gray og J.S. Hubbison har lavet The Ghost Line, som handler om det her sådan, rumskib, Martian Queen, som er sådan tilsvarende vores Titanic. Det ligger og flyder et eller andet sted ude i rummet. Det er gået ned. Der er ikke rigtig nogen, der bekymrer sig om det. Bortset fra den her familie, der finder ud af, at måske er der penge i og salvage. Spørgsmålet er bare, når man så går ombord på sådan en skib. Bjerge. Undskyld. Er der så måske andre ting ombord på sådan et skib? Det er Ghost Line! I'm the space ghost from beyond. Så har Charles Stroth begået endnu en Laundry Files novel, The Delirium Brief. Det er nummer 8 i serien. Og det er da guddommelig morsomt. 240 kroner. Nancy Kress har lavet den første i en ny Yesterday's Kin trilogy, Tomorrow's Kin, til 240 kroner, som er en science fiction. Og handler ude, hvor der er kommet aliens, og aliens, de vil kun snakke med The United Nations, fordi de påstår, at de har sådan et indviklet sprog, så derfor så kan de kun koncentrere sig om at lære et sprog og sådan noget. Og hende her, hun bliver så involveret. Det var lige før, jeg følte mig lidt henset til den film, vi så forleden, The Arrival, sådan. Men Ja, jeg er sikker på, at Nancy Kress' bog er bedre. Jeg er sikker på, at den handler om noget andet, når det kommer til stykket. Jeg synes jo, at The Arrival var ganske udmattet. Den gamle surmand siger nej, men han er også en gammel surmand. Ja. Meget gammel, meget sur. Jeg følte mig underholdt. Så men der var visse. Ny science fiction. Der ser godt ud. Er en gammel kæmpe. Så har vi fået noget manga. Otome Mania. Otome er en spillestil. Det er en stil, hvor du spiller elektronisk spil, hvor du har sådan en rollespilsagtig, du går igennem, men det er typisk henvendt til piger. Det er typisk et eller andet, hvor det ikke kun gælder om at spille igennem spillet, men også gælder om... Uden for målgruppen, simpelthen. Fuldstændig. Hvor det eventuelt også gælder om at finde en kæreste undervejs i spillet. Og hende her sådan, Yuzumi, hun elsker de her Otome games, så det vil sige, hun kunne bare rigtig godt tænke sig en eller anden dag at være sådan en, der producerede sådan nogle. Og det her handler i virkeligheden om vejen til... Vejen til, hvis man gerne vil lave sådan noget. Der er jo tit, de i manga tager emner op, ligesom i Bakuman, hvor de hvad tog op... Hvad med gamle sure mænd? Hvad det var, hvis man skulle lave en manga, ikke? Så det her handler altså om, hvis man gerne vil være Otome-producer. 120. After Hours til 90 kroner. Jeg skal se til film, der er om til manga. Yeah! Shani, som synes, at livet er lidt kedeligt. Og lidt, og så er der en veninde, der tager med ud og party, og det er hun slet ikke sikker på at hende, indtil hun møder den her DJ, som er for sej. Og så ja, det lyder godt nok lidt våget. Så. Beast of Abigail. Ja, må jeg, eller vil du? Nej, det er jeg. 120. Nina, hun føler, at hun er kommet til den her fantastiske verden, og det er helt vildt cool, det er så, at det er så, at hun møder den her sådan ulvelignende ting, der hedder Luca, som bider hende, og så bliver hun også en. Og så bliver hun altså taget hen til det her andet sted, hvor hun skal lære at tjene menneskeheden som halv ulv, ikke? Så spørgsmålet er, om hun er ude for bydelsen. Ja, det er. 120 There Wolf, there Carson. Appleseed Alpha, har du altid ønsket at vide, hvad der skete i Appleseed, lige før Appleseed begyndte? Så handler det her om den her sort officer. Det er jo en gammel klassiker, det der selv jeg læste. Og hendes cyborg elsker. Oh. Og foregår lige før de andre. 225. Robotfilm. Jeg bestilte den her, slog jeg op for 2 år siden. Der har været 2 år om at få den udgivet. Det er meget godt gået. Ja, men det er værd at vente på. Ja, forhåbentlig. Dresden Files Accelerated. Ny Fate Corebook til 350 kroner. Hvis man altid har lyst til at følge Harry Dresden på hans eventyr, så er det måden at gøre det på. Og Fate er jo det her super nemme system, hvor man kan gå lige på og hård faktisk. Der er ikke ret mange og regler. Og det svarer også meget godt til bøgerne. Lige på underholdene. Yes. Star Wars Force and Destiny, Disciples of Harmony. Hvis Harmony. Consular, så er der en ny rulebook her. 300 kroner. Bring balance to the force. Og det er det. Character Sheets. Hey, cool. Ja, nu fik jeg ikke lige slået op, hvor mange år siden er det efterhånden, at bogen er kommet. 5 år? 7 år? Jamen, det er lige med. Det er også værd at vente på. En lille smule forsinket, det håber jeg virkelig, det er. Det må jo være, fordi der har været efterspørgsel. Men jeg synes, på, når nyt George R. Martin kommer, så bliver folk ikke sure, så bliver de glade. Det koster 100 kroner. Så har vi fået lidt brætspil. Vi har fået Plague Inc. The Board Game. Spillet, hvor det gælder om at være en sygdom og sprede sig så meget som overhovedet muligt. Til kort ud, jeg glemt her. 400 kroner, hvis I lige vil se her. Det har faktisk fået rigtig gode anmeldelser. Det er pest AS, simpelthen.
Og hver person spiller simpelthen sygdom, og det gælder om at sprede sig mest muligt, og det gælder om at være den værste sygdom, der dræber flest mennesker. Uha, jeg tror, det er spil, jeg kan leve mig ind i. Så. Ja. Og usynlige pølser. Mere Dresden Files. Dresden Files. The Cooperative Card Game her, for 1-5 spillere til 400 kroner. Jeg lige venter om, så jeg kan se bagsiden. En lille kompakt kasse, må man sige. En lille kompakt kasse, som folk vist har ventet på. Og bare fordi, at når der kommer noget godt, så skal det jo helst ikke være alt for alene, ikke? Så kom der her Expansion 1 og Expansion 2 og det hjælper Expansion 3. Og de koster alle sammen 100 kroner stykket. Så det var vist, hvad jeg havde. Så får du lov at sige noget. Ja. Så har Image kommet med en soloserie. Vi tager du gang Image blade hjem. 36 kroner handler om Kill the Minotaur, og Minotauren, og Labyrinthen, og Theseus, og faren støtter her, og noget særligt, ikke, og op og en masse. Og et garnøgle, må du også være med. Om det er så det, det handler om, det er ikke helt, men det tager jeg ud, om det foregår i den helleniske tid. Så. Du fik i hvert fald dækket historien om Theseus meget godt, meget hurtigt. Ja, jeg kan jo mine klassikere. Ja. På klassikere, det er Fenter, der tager tilbage. Hov, hvor er Dr. Strange? Sidder sig og Hulk? De er væk! De er stadig af 3 low-level characters. Det er 4 der. Hov, han gemmer sig i mørket. Men, det har faktisk også været medlem af de gamle Defenders. Det er faktisk meget sjovt. Men, det er den nye tv-serie, der kommer her til efteråret fra Netflix, hvor Sigourney Weaver er superskurken, og Marvel har en udgave her. 36 kroner. Men, det plejer jo, når man ser Bugs Bunny bliver medlem af Legions of Superheroes. Simpelthen. Bugs Bunny møder Legion of Superheroes. Hvad mere kan man forlange? En smart parafrase over Adventure Comics 259, der tror jeg det er. Ja, eller sådan en rimelig velbygget kanin, det der. Jamen det er det, han er jo superkræfter, de har nogle super gulerødder. Mm-hmm. Ligesom Fikmut har sine superjordnødder, ikke også? Okay. Ja, ja. Og så kommer man til at se sådan noget. Selvfølgelig, når man spiser super gulerødder, kommer man til at se sådan noget. Husk at spise gulerødder, man kommer til at se sådan noget. Super gulerødder. Og det er faktisk ret sjovt. Jeg læste det i går, jeg synes faktisk, det var guddommelig morsomt. Men nu elsker jeg også lidt, det er ikke superhjævs. Og den koster 45 kroner. Og en anden kendt Warner Bros. Tegneseriefigur møder op med sin andre Warner Bros. Superhelte counterpart. Det er dem, der kommer fra Mars. Martian Manhunter and Mar with the Martians. Og det er også 45 kroner. Vi venter alle sammen på det ultimative Batman. Og en meget kendt, ham der jæger kaninen, kommer her til næste uge. Nå, apropos Batman. Så ham, der skriver Batman som tegneserie, han blev engang overfaldet. Det foregår i vores verden, men der er alligevel et bat-signal. Hvad foregår der? Hvad er det her for noget? Faktisk en ret god tegneserie om, hvordan man kommer over begivenheder og lærer at blive et bedre menneske. Simpelthen 155 kroner. Og så er der kommet hardcover af de bedste bat-team ever. Acello og Rizzo. Første hardcover-udgave er nogle af deres Broken City og Night of Vengeance. Den bedste alternative Batman-historie ever, simpelthen. Og kun 360 kroner. Og så har fortsætter de med Young Animals, der har været Doom Patrol, der har været Mother Panic. Mother Panic hedder hun. Ikke Mother. Kom lige at tænke på Lady Gaga, der hedder Mother Beast. Det, og så videre, så videre. Hvad hedder hun? Hun ikke. Hun hedder Mother Monster. Jeg er ikke Lady Gaga-fan. Nej, men jeg er Lady Gaga-fan. Jeg kan bare ikke huske Mother Monster, som hun kaldte. Tror jeg, det er den skade, det. Men det hedder altså Mother Panic. Ja, men der er Mother Panic, der foregår godt om City, også med Bad Guy. Og her 180, Kerry Carlson and the Cybernetic Eye, og de er faktisk ret cool. De er jo alle sammen skrevet, alle sammen overordnet af forsangerne i The My Chemical Romance. Der er en af de mest sympatiske rockstjerner, der findes overhovedet. Okay, boller fra Cuba. Simpelthen. Nej, jeg følger også med, hvad ungdommen hører. Mere end jeg. Ja. Spider-Man og Deadpool, 155 kroner. Og det er jo bare sjovt derudaf. Og så har Image lavet deres sædvanlige indgangsbøn med billigt start på en ny sjov serie. Eller Wild and Love. Den kører bare derude af, kan I jo se her. 90 kroner. Og sort magi og rockstjerner til 100, til 90 kroner også. Og de ser begge to ret sjove ud. Og så er der rosinen i pølseenden. The Big Bad Fox. Det er en fransk tegneserie, der også har været lavet til at tegne film. Og ifølge Gud er det noget, det er morsomt, han nogensinde har læst derude. 145 kroner. Det må jo være en anbefaling. Og det er super lækker tegnet, og jeg tror faktisk også, det var faktisk i læsten. Jeg var faktisk lige ved at købe den, men da jeg hørte, at Gud kunne lide den, så var jeg jo straks lidt mere nervøs. Men 145 kroner.
ikke sådan noget skikfølge eller landfølge. Nej. Det er altså det ikke at overbevise, men den ser du god ud, det vil jeg sige. Ja. Jamen, jeg glæder mig også til lige. Plæne høner og så alt det andet der. Okay. Ja. Jamen, jeg tror ikke, jeg vil rigtig have nogen. Det er Sankt Hans. Nej. Ja, om lidt er det Sankt Hans, ikke? Det er bare varm op til regnvejr. Jeg tror bare, vi siger tak for det. Kan I have en god uge? Ja, hej.